Men det Kenneth, det er også en videnstung afdeling, du arbejder, ikke? Det er det deroppe, du viser, at de arbejder med. Det er det. Alt det viden. Ikke? Jo. Og de krav, man egentlig har til, at folk ikke bare skal tage det til sig, ikke? Det er faktisk derfor, vi lidt siger, at vi også bruger til at sortere eleverne med. Ja, selvom vi det ikke kan fandme godt forstå. Hvor vi jo lidt gør det samme. Der er jo nogle spørgsmål, hvis ikke de kan forstå det, så sorterer vi ud fra det, ikke? Ja, det bliver den sygeste video. Ja. Jeg laver en video. Nå, det er okay. Så kan de lære. Ja. Nej.